Nu bliver det tiki. Vi skal lave pina colada. Det kunne vi godt lave sådan en her, men for at I lige kan se, hvad der sker, så har vi valgt at lave det i et highball. Jeg fik ikke sagt, at vi skulle lave pina colada. Vi skal bruge kokos. Der har jeg puttet det fra dåsen over i sådan en, for at have nemmere med at gøre det. Jeg har friskpresset mine ananas. Man kunne også købe det fra en karton. Og når man så har det, så har man jo bladene til at pynte med. Træk dem op med det samme og putte dem i fryseren, så kan de bruges i lang tid. Så har vi valgt rom nummer 8 fra Jamaica. Jeg kan godt lide lidt bitter i min pina colada og noget lime. Man kunne også bare gøre det med kokos, ananas og rom. Så bruger vi selvfølgelig vores vanlige udstyr. Lad os komme i gang. Vi bruger 4 cl kokos, som er godt tykflydende. Kom ud med dig. Så bruger vi 12 cl frisk ananas. Eller koncentrat. Ups. Så skal vi lige have en lille squeeze lime, det er cirka 1 cl. Og noget bitter. Lad os tage 2. Så tager vi 4 cl rom. Og så for rigtig at få ananasen til at skumme, så bruger vi lige et par af de gode store isterninger. Putter isen ind i. Og så lidt knust. Så skal den ellers bare have en omgang. Godt lås. Det hælder vi direkte i. Og fylder op med is. Jeg har aldrig fundet for meget is. Så bruger vi lige et par ananasflader. Nu ser vi, om vi kan få det hele til at være derude. Og to ord. Værsgo.